altid på at være sød og rar og vente til at like alle mine film på min YouTube. Der er jo blevet meget glad, hvis I like alle mine film ude på min YouTube. Med det samme, når I får tid til det. Og jeg mener faktisk med det samme, når I får tid til det.